Hej folkens. I dag så har vi verdens mindste kamera. Og hvis I gerne vil se verdens mindste kamera, så kommer den her. Jeg kan lige vise den til kameraet. Jeg ved godt, den er rigtig mini. Ja. Nu er det rigtig, rigtig mini, og jeg kan prøve at vise dig til siden. Sådan. Og det er faktisk verdens mindste kamera. Hvor er det? Jeg har ikke taget den ud. Jeg kan lige vise den. Jeg kan ikke komme til at tage den ud i det, så... Men den er ikke vant til, sådan, hvis man putter den ned i vandet. Men den er vant til, at hvis det regner, så kan man optage, hvis det regner lidt eller andet. Og det så, den ser ud. Og ja, og så den her. Og sådan. Bye bye.